Her har vi jordkloden. Med en masse lande på. Og med bølger og vand. Og en fisk. Heroppe bor en klasse i et land. I et land. Og heroppe bor der en anden klasse i et andet land. De vil gerne være venner på tværs af landegrænserne. Så de ringer til hinanden. I vores danske klasse laver vi en blog fælles på computeren. Det er en fin blog. Og i bloggen skal det omhandle om danske værdier, kultur og den slags, som vores venskabsklasse i den anden side af verden så kan lære om. Eleverne bliver parret op på tværs af landegrænserne. De danske elever laver et interview om det andet land, kultur og værdier. Interviewet foregår over Skype. Eleverne kan kommentere på hinandens blogge, eller så kan de stille uddybende spørgsmål på Skype. Med udgangspunkt i interviewet laves der nu en fremlæggelse omhandlende det andet lands værdier og kultur. Eleverne inddeles i grupper, og de vælger et interesseområde i dialog med læreren. Hvis muligheden er der, kunne man også lave udveksling mellem de to lande. Op til en hel uge, hvor man kommer ned og besøger det land, som man har arbejdet med, og de venskabsklasser, som man har lavet, som man har interviewet.